2017 blev endnu et rekordår for dansk retursystem. Vi steg med 4% på volumen af engangsemballager, som kom i markedet, og som vi fik indsamlet. Og det vil faktisk sige, at dansk retursystem i 2017 indsamlede ikke mindre end 1,2 milliarder emballager. Det kan kun lade sig gøre, fordi der er en meget høj accept blandt danskerne for at aflevere. Og vi nåede faktisk på tredje år i træk op på 90% af alt det, der bliver solgt af dåser og flasker, det faktisk kommer retur og bliver genanvendt. På den måde, der sparer vi det verdensmiljøet, det danske miljø, for ikke mindre end 114.000 tons CO2. Så det er rimelig godt gået. Man kan sige, at det eneste problem med den succes, det er, at vi rent faktisk så småt begynder at løbe tør for kapacitet på de anlæg, hvor vi tager imod alle de her varer. Og derfor så er vi også i nuværende situation ude og kigge efter nogen, der vil bygge nogle nye fabrikker til os. Vi har allerede købt grunden ved Høje Taastrup, som gør, at vi kan komme i gang med projektet her senere på året. Så hvis danskerne bliver ved på samme måde, så får vi i hvert fald i den grad brug for den investering.